Moine. I dag, der vil jeg lige vise en nyhed fra Raptalures frem også. Det er et lille blink, kan vi kalde det. Det hedder Hexa. Og det er egentlig det er jo ikke et blink i traditionel forstand, men det er til at fiske som spin, kan man sige. Det skal imitere en foderpille. Som du så kan kaste ud og jigge ind super fint til spotfiskeri, eller hvis du vil fiske lidt hen over bunden, eller hvad du ynder af fiskeri i putten efter øren, det er jo forskelligt, hvad de gerne vil have. Og heksagen her, den vejer 1,3 gram, og det er sådan en sekskantet form, og den, når du kaster den ud, så vil den synke sådan her i vandet. Og så er det, du kan, altså ned over bunden for eksempel, og så kan du jigge den op, eller du kan, når du ser fiskene, kaste den ud til dem, og jigge den foran hovedet på dem, og se om de så lige svømmer op og tager den. En fed feature ved de her hekser her, det er krogen. De kommer med en snappelås, ligesom alle andre raptorblinkene gør, og så sætter den sammen med krogen. Og i hekserblinket nedenunder, der er der en magnet til at holde krogen på plads, så den altid sætter sådan her. Og der er små riller det hele nedenunder, som krogen lige smutter ind i. Og det er egentlig skidesmart, især hvis du skal fiske lidt på bunden med den, at du altid ved, den står her, så den ikke bliver viklet ind i alt muligt skidt og møg på bunden. Men det var så en anden lille nyhed fra Trabuco af. Hexa Bottom Mag hedder de. Og jeg vil lige slå et slag for, at man skifter krogen til en, det kan være en størrelse 8, skinkenkrog fra Trabuco. Så ved man, at krogen den holder i hvert fald. Og de er super nemme at skifte, bare lige med snaplåsen derude foran. Så Rapture Hexa, hvis du vil render imitere lidt foderpiller og til lidt spotfiskeri. Knæk og bræk.